af Emil Søndergaard Ingvorsen. Det er endnu uvist, hvorfor mindst to personer i weekenden blev ramt af den yderst sjældne madforgiftning botulisme, som også er kendt under navnet pølseforgiftning. Det er Fødevarestyrelsen, som skal forsøge at afklare, hvad en gruppe på 11 ældre personer har spist under en sammenkomst i weekenden. Mad, der sen lørdag aften og natten til søndag førte til, at hele gruppen blev indlagt på fire forskellige sygehuse. Læs også, mindst to smittede, så farligt er det at få pølseforgiftning, vi har taget prøver af noget hjemmelavet mad og noget, der var industrielt fremstillet. Så har vi igennem sundhedsmyndighederne talt med nogle af de ældre, siger beredskabschef hos Fødevarestyrelsen, Nicolas Kynhove. Prøverne er sendt til analyse, og ifølge beredskabschefen går der mindst 5 dage, før man har prøvesvarene og hermed kan finde frem til smittekilden. Botulisme fødevareoverført botulisme er en tilstand, som skyldes indtag af giftstoffer, toksiner, gennem mad. Når man taler om botulisme, er det som regel denne form, man mener, deraf navnet pølseforgiftning. Enhver form for botulisme er meget sjælden. I Danmark er der typisk mellem 0 og 2 tilfælde om året. Tilstanden starter ofte med kvalme og opkastninger, synsforstyrrelser som dobbeltsyn og vanskelighed ved at stille skarpt. Senere kommer mundtørhed og problemer med at synke og tale. Udspilet mave og forstoppelse er andre mulige symptomer. Ved mistanke om botulisme skal man indlægges på sygehus. Her vil der blive taget blodprøver for at se, om det er botulisme, som er skyld i symptomerne. Behandlingen består i at give modgift. Det vil også kunne være nødvendigt at give væske og næring direkte i blodet, hvis den syge har vanskeligt ved at synke. Ved ansvarlige forgiftninger og åndedrætsstop vil man lægge patienten i respirator. Forgiftningen vil gradvist aftage således, at den forgiftede efter en tid selv kan trække vejret. Er der grund til at være bekymret som almindelig dansker, hvis nu smittekilden skulle komme fra industrielt fremstillet med? Vi har ingen informationer, som skulle indikere, at der er nogle produkter på markedet, som skulle være forgiftede med det her toksin. Så det er ikke noget, som vi ved endnu. Men jeg kan sige, at industrielt fremstillet mad normalt er meget sikkert i forhold til udbrud af botulisme, siger Nicolas Kynhove, der opfordrer til, at man ikke spiser konserverede fødevarer, hvor emballagen buler ud, eller hvor man konstaterer unormal lugt eller smag. 5 personer udskrevet på sygehus Sønderjylland i Sønderborg er der stadig 2 indlagte efter forgiftningen. De øvrige 5 er i dag blevet udskrevet, efter at de ikke havde nogen symptomer på forgiftning. De 2 tilbageværende patienter har begge fået modgift. Den ene er stadig indlagt på intensiv, mens den anden er blevet flyttet til det medicinske afsnit. Der er ligeledes patienter indlagt på både Rigshospitalet, Odense Universitetshospital og UH, og i Flensborg. Hverken på AU eller på Rigshospitalet ønsker de at udtale sig om patienternes tilstand og hensyn til tavshedspligten,